Dette er Ana Henrique. Hun er 56 år gammel og er fra den portugisiske øgruppe Azorerne, 1360 km vest for Portugals kyst. Hun har startet et firma, der hedder Highlands. Denne virksomhed har flere aktiviteter. Det ene er landbrug. Det omfatter specialisering inden for agroskov, permakultur, regenerativt landbrug, træplanteskoler og køkkenhaver. Dyrkning af planter og mad tilpasser Azorernes klima og jordbund. Det er, hvad de gør. At dyrke planter, deres helt egne planter, genetisk tilpasset til Azorernes geografi og klima, det er deres drøm. En anden del af firmaet beskæftiger sig med konsulentydelser. Det kan være til andre landmænd, privatpersoner eller andre, der ønsker at vide mere og anvende regenereringspraksis i deres aktiviteter. Så har de rådgivning, turisme og støtte landmænd. I deres forretningsmodel har de også andre målgrupper. For eksempel tilbyder de også guidede ture til turister og individer, der vil vide mere om deres landbrugsmetoder. På Azorerne har de et helt særligt tilbud. De åbner nemlig dørene til landbrugsudvikling. De tilbyder nemlig gratis træningsprogrammer for landmænd. Landmænd har derved mulighed for at tage dertil for at lære om specifikke emner, såsom for eksempel dyrkning af citrusfrugter, æbletræer, kompostering, kiwier. Det er meget specialiseret træning, der giver deltagerne mulighed for at forbedre sig og styrke deres kompetencer gradvist i deres eget tempo. Og så er det helt gratis, og uddannelsen er tilgængelig for alle. Lige nu er Anne i gang med nye projekter. Hun undersøger og leger med, hvilke nye planter og grøntsager hun kan introducere og tjene penge på, som stadig ikke produceres her i Europa. Da de netop har et godt klima og jordbund, er der stort potentiale for at sparke spændende projekter i gang. For eksempel lancerede kaffeproducenten Delta en kaffe fra Azorerne, men Delta ønsker at bruge en særlig slags kaffe, og den kommer fra Brasilien, så den kaffe, de producerer, skal have en meget høj kvalitet. Her mener Anna, at de har potentiale til at specialisere sig, da deres geografi og temperatur kan gøre netop dette. For det kan gøre gennem permakultur og agroskovbrugsteknikker, såsom syntropisk landbrug. Det giver mange muligheder, og så reducerer det CO2-aftrykket, der kommer fra at importere ting fra Sydamerika eller Sydafrika. Hvordan hænger Annas agroskovbrugsprojekt sig sammen? Anna og hendes samarbejdspartnere planlægger at organisere events, hvor de forskellige eksperter og konsulenter kan dele viden og stille ressourcer til rådighed. Events, hvor landmænd med små landbrug kan komme og blive inspireret og klædt på til at sætte deres egne spændende projekter i gang. Nye partnerskaber og udvikling af relationer mellem professionelle med forskellige typer ekspertiser baner vejen for nye praksiser. Anna vil gerne udvide sit arbejde ved at dele ud af sin erfaring. De vil ikke kun videreformidle deres kompetencer gennem uddannelse, men også gennem rådgivning af landmænd eller andre individer, der vil starte op. De drømmer om at have en hjemmeside, hvor man har adgang til læring, afholdelse af events som åbent hus, uger eller sådan noget. Og så vil de gerne kunne tilbyde dette til en rimelig pris.